Bevis for cosinusrelationen. Med udgangspunkt i vores viden om trekanten og Pythagoras sætning vil vi bevise cosinusrelationen. Til at starte med, da vi sætter en højde, så får vi to retvinklede trekanter. På den måde kan vi bruge Pythagoras sætning på de to trekanter. Og vi starter med at gøre det på den hvide. Så kommer det til at hedde parentes a minus x, parentes slut i anden, plus højde i anden er lige med b i anden. Og det er det samme som højde i anden er lige med b i anden, minus parentes a minus x, parentes slut i anden. Herefter der laver vi Pythagoras på den grønne trekant, og så kommer det til at hedde x i anden plus h i anden er lige med c i anden. Og det er det samme som h i anden er lige med c i anden minus x i anden. Da begge Pythagoras sætninger her giver h i anden, kan ligningerne nu sættes lige hinanden. Så kommer den til at hedde b i anden minus parentes a minus x, parentes slut i anden er lige med c i anden minus x i anden. Herefter der isolerer vi b i anden, og vi udregner parenteserne. Så kommer den til at hedde b i anden er lige med c i anden minus x i anden plus a i anden minus 2ax plus x i anden. Og det reducerer vi så yderligere, så den kommer til at hedde b i anden er lige med c i anden plus a i anden minus 2ax. Det vides, at vi kan regne vinkel b igennem den her formel. Cos b er lige med x divideret med c, og det ved vi fra vores viden omkring cosinusberegninger i en retvinklet trekant. Så x kan derfor skrives som x er lige med cos b gange c. Den viden den kan så bruges til at erstatte x'et i vores reducerede formel, og på den måde kommer den så til at hedde b i anden er lige med c i anden plus a i anden minus 2a parentes cos til b gange c parentes slut, og det er det samme som b i anden er lige med a i anden plus c i anden minus 2ac gange cos til b. Og på den måde får vi så cosinusrelationerne, som hedder cos a er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden divideret med 2bc. Og videre så kan man også finde cos til b, og den hedder så bare a i anden plus c i anden minus b i anden divideret med 2ac. Og igen kan vi også finde c, fordi vi ligesom bare omformulerer vores hovedformel. Yes. Og det var så beviset for cosinusrelationerne.